uhyggelige, men nogle gange rammer de altså plet. Dagens top 3 handler om sjove norske øjeblikke i Tour de France. Skal den helt op med det springvand bagved? Okay. Tredjepladsen skal vi tilbage til 2005 for at finde. Vores egen Thomas Christensen og TV2 Norges Dark Otto Lauritsen prøver at finde ud af, hvem af de to, der har den flotteste trøje. Prøv at se her. Virenk, Chalabert. Og det kan de så ikke helt finde ud af alligevel. Vi kan tage en hånd bok, eller vi kan slås. Skal vi prøve? Ja, eller jeg kan hæve dem. Her på turredaktionen har vi tit tænkt på at gøre det samme, når Thomas Christensen blærer sig med sit hold i managerspillet. Så er der krig! Andenpladsen taler helt for sig selv. Og du er så sej! Kom igen nu! Dette tror jeg, du klarer, Torhusson! Ja, ja! Du klarte det, Torhusson! Det er altså bare morsomt, når Christian Påske og Johan Kakkestad går i ekstase i kommentatorboksen. Give me a five! Ja! Her på TV2 Sporten har vi vores helt egen lille rollemand som ekspert. Det er altså ikke særlig mandigt med det tilnavn, og han blegner en smule ved siden af Dag Otto Lauritsen, som her springer ud som naturist. Mærkeligt, men også muntert. Og en klar førsteplads i dagens norsk-inspirerede top 3.